Al ledelse starter med selvledelse. Det er det, min bog om compassion-fokuseret ledelse handler om. Når jeg har skrevet en bog om compassion-fokuseret ledelse, så skyldes det, at forskningen viser os, jo bedre forankret vi er i os selv, jo større forståelse vi har af, hvorfor handler vi som vi handler, hvorfor har vi de tanker vi har, og jo større rummelighed vi kan have i forhold til, hvorfor handler andre som de handler, jamen jo større palette af valg har vi kan træffe, når vi som ledere skal drive vores virksomhed. Jeg vil gerne læse et lille citat om, hvorfor er det, jeg synes, at compassion-fokuseret ledelse kan gøre en forskel, når vi driver virksomheder. Når jeg synes, compassion-fokuseret ledelse er ved at bruge tid og kræfter på, så skyldes det, at den på mange måder arbejder med det eneste store konkurrenceparameter, en virksomhed kan have, nemlig den kultur, der skabes gennem mennesker i hverdagen. Med compassion-fokuseret ledelse fremelskes en tryg og sikker kultur, der understøtter et fællesskab, hvor kreativitet, innovation og forandring bliver integrerede elementer i hverdagen. Compassion-fokuseret ledelse understøtter også en bæredygtig, langtidsholdbar high performance hos de enkelte medarbejdere, da de ikke længere bliver udsat for det høje selvværds bagside af medaljen, som i yderste konsekvens er livstruende. Jeg håber, du får lejlighed til at læse min bog, og den bliver inspiration til den måde, du leder på i fremtiden. God vind med dig selv og din ledelse.